Det vi gik efter, det var jo et enkelt design, nogle skraldespande, som kunne stå sådan diskret og samtidig var nemme at bruge. Selve løsningen fungerer rigtig optimalt for os. Plus, når vi er i Odense Kommune, så skulle vi også tage hensyn til, hvilke fraktioner sorterer man også i Odense Kommune. Det skulle være noget, der var nemt at bruge. Der var rigtig mange valgmuligheder, så vi kunne vælge størrelser, hjul, åbning. Så det var et fleksibelt koncept. Vi valgte at gå ind og vurdere på produktet, hvilket synes vi passede bedst ind her. Og så selvfølgelig kigge på prisen også. Så det var sådan en god blanding af, at der var godt match mellem pris og kvalitet. Vi kunne godt se allerede på mængderne, at det, som vi har tidligere sendt til forbrænding, den blev mindre, og til gengæld har vi så flere fraktioner, der blev sendt til genanvendelsen. Og nu når vi tæller genanvendelsen, så er det også direkte besparelse på CO2. Vi er tilfredse med det, vi har fået nu. Vi har også fået det positive tilbagemelding fra vores medarbejdere. Folk har taget rigtig godt imod det. Vi har rigtig mange samarbejdspartnere i huset, vi har også rigtig mange kunder. Selvom de ikke har været spist frokost og ikke har brugt dem, så har de stadigvæk kommenteret og sagt, at ej, det ser godt ud, og ej, hvor er det godt, I gør det.